Hej kære mennesker. Jeg har lige brugt sociale medier på en af de måder, jeg elsker at bruge sociale medier på. Og det er, at jeg på Instagram følger en kvinde, som er mor til en autistisk søn. Og hun selv døjer med nogle sådan borderline problematikker. Og hun er meget, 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 meget åben, viser sin søn og viser deres hverdag og fortæller, når hun har været til terapi. Og for hun beretter meget omkring det her med, hvordan hun har noget med, med temperamentet, at lige pludselig så kan låget bare flyve af, og så går hun helt agurk. Og så er hun sådan en, hun er simpelthen sådan en sød jyde. Fuld af tatoveringer og mega kær. Og grunden til, at jeg følger hende, det er, at jeg har en ufattelig fascination af mennesker, som er anderledes end jeg. Både den måde, de lever på, men også den måde, de udtrykker sig på. At jeg synes bare, at folk, der er anderledes end mig, er vildt spændende. Så jeg følger hende med stor fornøjelse. Og så i dag, så berettede hun fra noget terapi, hun havde været til. Og så lavede jeg en lille video til hende, ligesom jeg gør her til jer. Og så spurgte jeg hende, om hun ville fortælle lidt omkring den måde, hvorpå hun var vokset op. Fordi det kunne være interessant at vide, for det var nogen fortalt så meget om det her, terapiforløb, hun går i, og så tænkte jeg, kan jeg vide, hvilken slags terapi man laver med mennesker, der har den borderline-diagnose, som hun har. Og så lavede hun simpelthen nogle søde videoer tilbage, og jeg sagde selvfølgelig også til hende, altså hvis du ikke gider at svare på det, så ignorerer du det bare, jeg bliver ved med at følge og synes, at du er altid os. Og så lavede hun en meget sød video, en videoserie, hvor hun fortalte om sin barndom, og der var selvfølgelig en masse med svigt og traumer og ting og sager. Og så kiggede jeg lidt på det, så tænkte jeg, det er simpelthen et lille modigt menneske, der sidder derovre. Og den første ting, jeg kom til at tænke på, det er, at sådan en som hende, som der i den jyske by, hun nu bor, kommer trillende med sin lille søn og alle sine tatoveringer og sit smil. Hun har et utroligt, der er noget sådan lidt nærmest sådan alfe-fe skov, hvad hedder, kan man være en skovfe-agtigt over hende. Jeg tænkte, når man kommer gående og vil se hende på gaden, ikke? Man ved simpelthen ikke, hvad hun går og slås med. At bare det at få hverdagen til at fungere, er et maraton. Og ved I hvad? Det er bare generelt en rigtig god ting her i tilværelsen. Ikke? Det er at huske på, at de mennesker, som man ser på sociale medier, som man passerer på fortovet, som man arbejder med, man ved aldrig, hvad der foregår. Aldrig. Man ved simpelthen ikke, hvad folk bokser med. Og jeg har oplevet selv, og jeg tænker, I også har oplevet det her med, at nogle gange, så kan man bare sige, altså, hvad fanden foregår der? Altså, kan de ikke virke, eller hvad? Og man kan være stensikker på, at der er nogen, der har tænkt om en. Altså, hallo, virk du. Man ved, og det er man i sin fulde ret til, og når man har relationer med folk, så bliver man jo også nødt til at have nogle ting, man kan fungere med, og noget, man ikke kan fungere med. Og når det så er sagt, så skal man også huske, at alle mennesker bokser med ting og sager. Og bare fordi folk bokser med noget, så er det ikke en undskyldning, eller noget, der skal retfærdiggøre, så må man inkludere dem i sit liv. Det behøver man overhovedet ikke. Altså, jeg er all for at fyre folk ud, hvis man ikke gider noget med dem at gøre. Men for den mental hygiejniske klarhed og for den følelsesmæssige universelle renhed og sådan den almindelige medmenneskelige venlighed, der er det altså overordentlig vigtigt at huske på det der med, at før man bare kaster en dom afsted, så kan man godt tænke, de kan bokse med et eller andet. Og det er jo så ikke årsag nok til at have folk i sit liv, eller indgå relationer med dem. Det er ikke nok. Men man kan godt have mildheden alligevel, mentalt og følelsesmæssigt,
om end man måske må sige farvel til dem i sit liv, eller afvende dem på Facebook, eller unfollow dem på Instagram, eller hvad det er. Man kan sagtens sige, det der gider jeg ikke deltage i, og så alligevel bibeholde en medmenneskelig venlighed, fordi man netop tænker, man ved ikke, hvad de bokser med. Og uanset hvad de bokser med, så vil man måske ikke indgå i det alligevel. Men man, altså, det er ret vigtigt, det der med at kunne have både, at man godt kan finde ud af, at distancere sig fra folk, og samtidig holde dem i et medmenneskeligt, venligt, næstekærligt, kunne man nærmest kalde det, lys. Det er en fejl, jeg har begået selv rigtig, rigtig, rigtig meget. Det er, at jeg har haft så stor, at jeg har haft så store næstekærlige briller på, og haft så høj en bevidsthed om, at man kan også have det svært af alle mulige årsager, man ved aldrig, hvad folk står i, og bla bla. Og så har jeg bibeholdt både professionelt og privat, så har jeg bibeholdt folk i mit liv af den grund. Og det, jeg så skulle have lært, det er netop det, jeg siger til jer, det kunne jeg godt have lært tidligere i mit liv, at man kan sagtens se med medmenneskelig venlighed på folk, og så også ikke ville have dem i sin tilværelse. Det var den ene ting, jeg tænkte på med hende, den søde jøde der. Hvad var det andet, jeg tænkte på? Jo, det var. Og det var bare sådan noget, jeg sagde. Jeg ved ikke lige, hvor det kom fra. Men jeg har aldrig sagt det før, så jeg synes lige, at det var meget sjovt lige at dele. Det er, at hun jo så har den her borderline-diagnose og går i behandling for det og ting og sager. Og så da hun så havde fortalt mig hele den der lange historie om en virkelig, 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 virkelig barsk opvækst, lød det som om. Eller det var der ingen tvivl om. Og så sagde jeg til hende, ved du hvad, jeg kan fandme godt forstå, låget flyver af dig ind imellem. Altså hvis der er så meget følelsesmæssig bagage, så meget svigt og så meget sådan, altså alt, hvis man svigtes grundlæggende, når man vokser op, så oven på det kan man jo så bygge, så kommer der altså svigt og krænkelser og alt muligt shit ovenpå, ikke? Fordi man ikke har et ordentligt fundament. Og sagde til hende, jeg kan fandme godt forstå, at dit låg flyver af indimellem. Og så hørte jeg mig selv sige til hende, altså i virkeligheden, så er det jo en sund nok reaktion, det her med, at når der bare er så meget indeni, altså indimellem, så siger det, piu! Og så sagde jeg så til hende, og indimellem, og måske er det sådan, at når der har været så meget skidt, der ikke er blevet håndteret, så begynder det skidt, det ligger inde i sådan en indre gryde, og så begynder den indre gryde at gå i stykker. Ja, det synes jeg bare var meget interessant, det her med, at hvis man ikke får håndteret det der er gået galt, om man så må sige, så kan det erodere en, således at noget, der egentlig er sundt, bliver skadet. Ja. Og det var det, jeg fik ud af den lille Instagram-snak med hende. Ja, det var det. Tak fordi I kigger med, kære mennesker. Ha' en dejlig aften.